Så er vi i gang. Okay, en pengestrømsopgørelse viser en pengestrøm i forhold til drift, investering og finansiering. Og det er, hvor mange penge virksomheder har til rådighed i likviditet. Ja. Jeg vil fortælle om punkterne inden for driftsaktivitet. Og øverst, der har vi resultat af primær drift, hvilket indikerer, hvor meget virksomheden har tjent i løbet af et år. Og så begynder du ellers bare plus minus hele vejen ned i din pengestrømsopgørelse. Og til sidst så finder du ud af, hvad din likvide beholdning og ultimo er. Først så har vi afskrivninger. Kom med herover. Punktet om afskrivninger er lidt tricky, for over i resultatopgørelsen trækker vi afskrivningerne fra, da værdien af biler er faldet. Og derfor giver resultatet af resultatopgørelsen et mindre beløb, end den egentlig burde have over i pengestrømsopgørelsen. Så for at få det lige igen, da vi egentlig ikke har mistet nogen penge ved afskrivninger, så plusser vi afskrivningerne til resultatet af primærdrift. Okay, ændring i varebeholdninger. Det er, hvor mange varer virksomheden ligesom har, og hvis virksomheden har brugt penge på at få flere varer, så har det påvirket de likvide beholdninger negativt. Tak, Daniel. Ændring i tilgodehavender fra salg. Tilgodehavender fra salg kan påvirke både negativt og positivt. Hvis de har fået flere tilgodehavender ind med det samme, så er deres likvide beholdninger blevet større. Ændring i gæld til leverandører af varer og tjenesteydelser vil jeg ikke komme ind på, da det er tredjeårsmateriale. Betalt selskabsskat kan kun påvirke negativt, da ændring i gæld til leverandører af varer og tjenesteydelser kan også være positiv eller negativ. Den er positiv, hvis du har optaget flere lån, da din likviditet bliver større af det. Men hvis du har afbetalt på dine lån, bliver likviditeten mindre. Betalt selskabsskat kan kun påvirke likviditeten negativt, da du betaler penge til selskabsskat. Go. Vi har pengestrøm for investeringsaktiver så, og det er egentlig, når du køber anlægsaktiver, det er en maskine, lokale biler. Altså, så naturligvis, så mister du din likviditet. Og det vil jo så være modsat, når du så sælger anlægsaktiver. Hvis du sælger en bil og sådan noget, så får du penge igen, og får penge på hænderne igen. Klart, Christian. Go. Pengestrøm for finansieringsaktivitet. Finansielle indtægter og omkostninger. Det kan både være. Han får for lidt. Det er derfor, han er så... Sluk den. Seriøst. Christian, vi har 5 minutter. Go. Skal jeg prøve for mig? Ja. Nej, bare kør. Okay, pengestrøm for finansieringsaktivitet. Finansielle indtægter og omkostninger. Det kan både være plus og minus. Der er finansiel indtægt. Selvfølgelig er det indtægt af virksomheden, og det forhøjer virksomhedens likviditet. Og omkostningerne er negative på virksomhedens likviditet. Optagelse af lån, det gør jo ligesom, at virksomheden har flere penge til rådighed at bruge på forskellige ting, og er derfor positivt. Afdrag på lån. De betaler af på et lån, hvilket gør, at virksomheden får mindre penge til rådighed. Ja. Indbetalt selskabsskat. Ejerne, forskellige inde i virksomheden, betaler ind i virksomheden og forøger det beløb, der er derinde, hvilket er godt for likviditet. Udbetalt udbytte. Hvis du betaler udbytte til dine ejere, hvilket er negativt for din likviditet. Ja. Du kører bare videre. Kører bare videre. Årets pengestrøm, det kan jo så være både plus eller minus, i forhold til hvordan det nu ser ud i de her tre. Likvid beholdning primo. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige der. Nu. Likvid beholdning primo, det er for forrige år. Likvid beholdning ultimo, det er så for i år. Nej.